Kære Liberal Alliance. Mit navn det er Jonas. Jeg er 24 år gammel, og jeg ønsker at opstille til folketingsvalget i Københavns Storkreds for Liberal Alliance. Jeg ønsker at kæmpe for en legalisering af cannabis, at Uber igen bliver tilladt, og en økonomisk og retfærdig skattepolitik, hvor de første 7.000 kroner, man tjener hver måned, er skattefri, og at alle under 18 ikke skal betale en krone i skat. No taxation without representation. På trods af min unge alder, så har jeg mange års politisk erfaring. Jeg har været landsnæstformand for LAV, jeg har det seneste år været lokalformand for LAV, og jeg har været trygt i både Politikken, Berlingske, og tilbage i juni opnåede jeg en anden plads til DM i debat. Jeg tror, at de her erfaringer og kompetencer gør, at jeg kan føre en god valgkamp. Men en god valgkamp for mig er ikke kun et flot personligt resultat, men at vi på listen arbejder sammen, og vi opnår det bedste valg i partiets historie. Det tror jeg er muligt, og det tror jeg også, jeg kan bidrage til. For tilbage i starten af året oplevede vi noget ret historisk, nemlig at for første gang nogensinde i København blev et blåt parti, nemlig Liberal Alliance, det største til et valg. Det var skolevalg, og på daværende tidspunkt var jeg lokalformand, og jeg var utrolig stolt over det resultat, vi opnåede. Nu vil jeg gerne fortsætte de gode takter og opstille til folketingsvalg. Så hvis du ønsker dig en ung kandidat på listen, der ved, hvordan man fører valgkamp, en ung kandidat på listen, der ved, hvordan man sparker røv til debatter, og en god kandidat, der ønsker at gøre alt for partiet at gå igennem tykt og tyndt, så håber jeg på din opbakning.